den her video får I simpelthen lov til at se mig, når det er allersjovest i survival. Så hæng på, nu kommer introen. Hej sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag står jeg i min Minecraft world. Så det vil sige, at i dag, så skal jeg bare i 2 sekunder. Sådan der. Yes, yes. Så vi der ud. I dag, så skal vi spille noget Overworld Minecraft. Jeg har prøvet det op i kreativ, men det var så ikke en del af det her. Det var fordi jeg døde derinde, og jeg skulle lave et eksperiment derinde, og så døde jeg, og så ville jeg bare lave et let's play ud af det. Ja, det klip, hvor jeg ikke lov til at se, fordi det var, det har jeg slet ikke nu. Så lad os lige prøve at gå op her og se, om der er noget loot. Er der? Det er da lækkert nok, er det? Altså, det er peachfod lige nu, så jeg vil ikke blive være skat ud over. Nu skal jeg bygge et horn, skulle jeg til at sige. Måske. Bygge et vi skal bygge en base, kan jeg lige hilse at sige. Så jeg tager sgu lige alle det her. Der kom den. Nå, der er en snipper. Hej. Chief, du kan ikke lide den alligevel. Der er kul der. Jeg har brug for kul i pt. Hvorfor kan jeg overhovedet ikke? Jeg tænker, det er snyd, hvis jeg bruger den der netherporten. Eller er det? Det kan I skrive ned i kommentarfeltet. Ja. Grim er den i hvert fald. Nå. Det jeg tænker, det er, at vi lige skal ned og have miner, måske. Eller vi... Okay, det er allerede ved at blive nat. Det er lige gyldig. Jeg begynder at blive mere aktiv herinde på den her kanal. Så og de her videoer, som jeg laver her og nu, med alle de der store thumbnails, som jeg aldrig har prøvet at lave faktisk, og redigere mine videoer, det tager rigtig lang tid, har jeg fundet ud af. Det ved jeg også, at mine YouTube-kollegaer også synes. Så. Ja, det var så et sidespor, ikke? Men så det vil gøre mig den største glæde, hvis du gik herned og trykker like og subscribe. Det vil gøre det sindssygt. Og så kommer der rigtig mange flere videoer ud. Og så skriv i kommentaren, om du synes, det er en god eller dårlig idé, at jeg laver det her, og så kan du også skrive en video der, hvis du har lyst. Fordi det mangler jeg i pt. Jeg har dog en video der, som kommer til at kræve rigtig meget. Det er fordi, at det handler om... eller det vil jeg ikke engang sige, men det kommer i hvert fald ud i den her uge samtidig. Ikke samtidig den her. Fordi den kommer først ud på mandag, tror jeg. Jo, den her, den tror jeg først kommer ud i morgen eller på mandag, og det er lørdag, når jeg filmer det her, ikke? Så er lørdag aften klokken 9:30. Så. Altså, jeg tænker,
Og så kommer der også en video op her, hvordan det... Der er også kommet en video ud i dag, tror jeg nok det har været, at... Jeg kan bare lige skrue lidt op for lyset her. Sådan der. Whoopsie. Det ser meget sådan... Ah, okay. Jo, altså... Jeg kommer til at lave mange... Nu har jeg jo lavet den der sketch. Jeg valgte livet som YouTuber. Og jeg har ikke engang set til den, hvordan det har gået med den. Så jeg ved ikke engang, om den går godt eller dårligt lige nu. Mit bedste bud er dårligt, men jeg håber selvfølgelig på det bedste, ikke? Og grunden til, at jeg så droppede alt det der med, at det var fredag kl. 11, der kommer en ny video. Det var fordi, at det gad jeg ikke. Jeg vil hellere... Og det var bare sådan useriøst, altså som er kommet ud på min kanal, når det her der er optaget. Det er bare sådan useriøse videoer, som jeg ikke er værd at vende på alligevel. Så nu kommer der i hvert fald et par styks. Hvor jeg gør mit bedste til at... til at... altså gøre det sjovt for jer. Og så i fremtiden kommer der endnu flere sketches. Altså jeg lavede jo den der... Hvad var det? Jeg lavede jo den der lyd som YouTuber. Det var måske lidt overdrevet, men... overdrevet er altid godt, ikke? Og der slipper jeg dem derop. Nej, så det bliver virkelig gør mig den største tjeneste. Jeg kan ikke lige skrue op for min mic her, måske. Ja, jeg har fået en ny mic, by the way. Eller, det har jeg ikke, men jeg har fået en mic på, så hvis det lyder skrald, så skriv det. Det har jeg på mistanke om, at det gør. Yes. Altså, det jeg ikke ved, hvad jeg vil opnå med det her, det er, at det er faktisk en rigtig god idé. Jeg ved absolut ikke en byt af, hvad jeg vil opnå. Det eneste, jeg dog sådan lige vil sige, det er, at hvis det lige pludselig går godt for mig, jeg får, lige pt har jeg, jeg har 18.000 subscribers, men ikke nok visninger. Det giver ikke mening, fordi altså, jeg har 18.000 subscribers, og jeg har ikke købt den. Så det skal jeg lige være... Det skal jeg lige pointere. Men som en af mine venner også har sagt til mig på et tidspunkt. Jeg har... Min mest sete video har kun 3.000 visninger. Og alligevel, så har jeg 18.000 abonnenter. Det giver ikke rigtig nogen mening, på en eller anden måde. Så hvis du vil støtte den her kanal, så bare, behøver ikke at høre på mig. Bare tryk klik alligevel. Altså, man kan tryk klik på en af mine videoer, og så bare mute den, og så se på... For eksempel de store YouTubere, som jeg ikke er, umiddelbart ikke er særlig stor. Ja. Det skal jo selvfølgelig være. Det skal jo selvfølgelig, der hedder sådan noget. Ja, jeg vil i hvert fald bare sige tusind tak for at se med. Husk at like og subscribe, og så ses vi i min næste video.